frokost med Feffe, men Feffe er selvfølgelig ikke i kammet. Vel, Feffe? Yes. Feffe er not in the cam. But frokost med Feffe, vi skal have rejer, og vi skal have rejer, og jeg håber ikke, I kan se mig, fordi jeg er lidt skuffet, ikke? I ved, det er drak i tv, det er sådan lidt skuffet, ikke? Men jeg håber, I kan se det. Hov, jeg håber, I kan se det. Nu kører vi i hvert fald bare på. Der er ikke noget at gøre. Godt. Vi er selvfølgelig udenfor i dag. Jo, vi er udenfor i dag. Og det skal man jo være. Nå. How's the shrimp? Really good. Really good, da. So warm in here. Nå, vi skal have nogle ledelsereje. Jeg kommer lige til at spise sådan 5-6, før vi gik i gang. Fordi jeg kunne ikke lige vente. Så vi tager lige nogle ledelsereje her. Altså. Gigareje, bror mand. Kan jeg krøde fælde, bror mand? Mm. Yes? Yes. Are you my woman? Yes. Really? Mm. Wow. Feffe, can you give me this? Yeah, I'm gonna give me. Nå. Sweet chili sauce på. Oops. I think that's typical me. Okay, det gør jeg. Sådan der. Det er så varmt. Og så skal vi have noget salat også. Salat her. Shit, det er varmt. Nå. Man må lide for skønheden, ikke? Salat. Salat, bror mand. Og så skal vi have noget. To stykker brød. Og så skal vi have sådan noget videre dressing her på. Det er varmt. Skal vi... are we gonna cut pepper here, maybe? Maybe? Maybe. Maybe? Maybe. How much we gonna cut? A lot? Mm. How long? Show me then I show. Så meget hår her, vi vil gerne have klippet. Mm. Det skal vi se, om vi skal måske optage bagefter. Nu finder vi lige ud af. Hold op, det er varmt. Det er sådan, det er 100 grader her. Det er legit 100 grader. Hov, forsigtigt. Fly ud med det her. Feffe, kan jeg se her i dig, skal jeg? Nå, vi kører. Så er vi der. Vi ser hvor meget vi kan se her. Bare lige. Så vi lige er der. Ja. Mange der. Det tror jeg, det er okay. Sådan der. Stille og roligt, ikke? Jeg tror ikke, man kan se for meget her. Jeg tror, det er okay, bror man. Nu holder vi videre. Præcis. Vi kører. Sådan der altså. Nu har jeg kæften, og baby, hun sover. Så jeg derfor bruger meget ved at være ham, fordi baby sover. Mm. Shit, det er godt det her. Mm. Det er rigtig godt. Mm. Så jeg er Feffes frisør. Det er lækkert. Mm. Are you sure I can do it properly? Like, if you think it's fine? Yes? Mm. Oh, maybe you can see if I have a hand. Mm. Mm. Det reje smager godt. Smager gigant lækkert. Hvad gør jeg? Mm. Mm. Hold op. Mm. Wow. Nu kører vi. Her er det sgu af det her. Kyretræsning på her. Det er bare sådan noget olie med sådan noget hvidløg med i. Sådan noget citron. Det er altså. Det smager af. Gigant lækkerhed. Så er sommeren kommet. Det er jo helt vanvittigt jo. Tænk, at man også tog uden for. Mm. Hold op, jeg er helt overvældet af lækkerhed. Vil jeg sige. Hold det op, baby. Ja. Are we gonna finish? Are we? No? You don't finish?
Why are you smiling? You're so happy with this. Hola. Hola. Spiser den her jordbær, magnum, is, udsolen, shit, der var varm. Hold op. Der er sgu en verden udenfor. Man behøver ikke altid sidde indenfor. Man kan godt gå udenfor og mærke luften. Der er virkelig en verden udenfor. Vidste I godt det? Vidste I godt, der var andet i livet end Twitch og YouTube? Ja, jeg vil se den mere. Det er bare gud meget værre. Ja, det er sygt. Det er det sgu. Wow. Jeg er helt væk. Jeg skal få ned af salatmonis her. Det er meget for meget af. Do you try this one? You don't want to try? You happy for the other one? Is that the only thing you can say? Mm-hmm. Okay, baby. Mmm. Check, man. Ej. Sådan en reje her, ikke? Ned. Nu tager det mig, hvis jeg har. Ja, så. Fuld. Fuld. Det vil jeg ikke. Så kigger Pfeffe lige nu. Nu er så glad for sin reje. Så danser hun der. Det er helt sygt det her. Reje, salat. Noget af chilisovs. Salatmagnæs. Og så det her hvidløgsdressing. Det er kombineret med en kop kaffe sammen med mormor. Fod, hvordan vil jeg med det? Det er det. Hold da op. Det er helt vildt jo. Wow. Så behøver vi slet ikke se Josefine Simone-videoer mere. Og vi har den her, ja. Det er jo helt sygt det her. Baby Feffe er fulltime YouTuber sådan. Det er så godt, de shrimp. Når vi køber noget fra Kinesisk restaurant, så bestiller jeg altid rejer. Det er helt sygt. Rejer, når de rammer toppen. Rejer med masser af dressing og hvidløg eller chili og så videre. Det er... Du fatter det, bror mand. Det er jo sygeste lækkerhed nogensinde jo. Hold op. Goddags. Jeg stopper med at lave videoer, så bliver jeg fuldtids kok. Har man bare ikke YouTube et? YouTube? You want more? You want this? You don't want? Jeg tror, jeg bliver kok nu. Så uddanner mig til at blive kok. Og så bare... Kun madlavningsvideoer og kun ædvideoer. Tror jeg. Hold da op. Det er helt vanvittigt, den her mad her. Det mener jeg sødt. Wow. Det er fremragende mad. Må jeg sige. Fremragende. Kan vi skal sige farvel til alle YouTube-kanalerne, og så bare kun drakke TV her. Det vil vi gerne jo. Ingen gaming, ikke noget computer, ingen stress, kun hygge. Kun ædning. Free stream left, how many you want? 2? You want 2? Wow, Feffe. Why you look so happy? Wow, we eat a lot. But I also had 6 shrimp before. Altså. Shit, vi hygger.
om. Jeg må bare sige, det har været fuldstændig værd med det. Hold op. Det er gud det her, det er gud. Ja, jeg håber I nu lidt anden episode af Barbie TV. Stille og roligt bevæger vi os over. Det er sådan, der er lidt sjovere end bare at give en kop kaffe ind. Stille og roligt. Får vi gang i en ny kanal her. Og må den ikke. Og den her kanal også skal blive et stort hit. Det er jo Mongo TV, bare 20 år yngre. Vi skal lige skrive til lærken, det kan jeg sikre for. Der er lidt du kun får et klip over. Wow. Kuldes. Vi siger tak. Denne gang, hvis du ser videoen, så skal du skrive reje. Ja, skriv lige rejer eller rejer. Reje eller reje ned i kommentaren, bror mand. Jeg er helt væk. Det var det sygeste mad, jeg spiste længe. Og husk, intet er muligt for den, der spiser en kæmpe reje. Hej.